Hej med jer. Lomme Divine har lavet de her fantastiske print her. Jeg har lige hoppet i kjolen. Jeg er i størrelse extra large, og jeg er 1,60 høj. Den går mig sådan lige til anklerne, og så er der altså en ret høj slis, som går sådan lige til knæet. Der er den her ret fede bindedetalje her under brystet, så man altså selv kan justere, om man ønsker den løst eller lidt stram, ligesom jeg har den. Der er de her ballonærmer, og så kan man også binde den her op i halsen. Jeg synes simpelthen, det er så fint et print. I skal næsten lige se det helt tæt på. Virkelig fint. Der er også kommet en bluse, som har samme, eller hvad kalder man det, der har samme ærmer og har samme bindemetode. Så fint. Og også en nederdel med lommer i. Og et godt bredt elastikstykke. Der er altså også den her flotte røde og blå farve, som har lidt et andet mønster, men er samme kvalitet af stoffet. Og der er altså også kommet shorts her. Så flot. Jamen, jeg er helt vild med det. I skal næsten lige se det igen. Som sagt, størrelse extra large, og den sidder lige, som den skal til mig. Hej med jer.